EU startede som et fredensprojekt, men i dag varetager EU også mange økonomiske og politiske ting. Der er i alt 28 medlemslande, som samlet har en population på mere end 500 millioner borgere. Kort forklaret er EU en form for fordeling af flere forskellige institutioner, hvor der i alt er 7 institutioner. De fire institutioner, som jeg vil lægge vægt på, er det europæiske råd, kommissionen, parlamentet og ministerrådet. Det europæiske råd består af EU's faste formand, Herman van Rompuy, og stats- og regeringscheferne i EU, som for Danmark er Helle Thorning og for Tyskland Merkel. Det er det europæiske råd, som overordnet holder styr på politiske retningslinjer, og det er også stats- og regeringschefen, som træffer centrale beslutninger for EU's fremtid og vedtager traktatændringer og drøfter mere problematiske beslutninger. Europakommissionen består af politiske ledelser med i alt 28 kommissærer og 2 formænd, som henholdsvis er selve formanden for kommissionen, Barroso, og så formanden for det europæiske råd. Disse kommissærer har et ansvar for hver deres politiske områder. Kommissæren bliver udpeget for en periode af 5 år af medlemslandenes regering efter godkendelse af Europaparlamentet. DK's kommissær er Connie Hedegaard med et ansvarsområde over klima. Kommissionen har som hovedregel eneretten til at fremlægge lovforslag, men dog kommer de her lovforslag ikke ud af det blå. Europaparlamentet består af politikere fra alle medlemslande. Der er 766 medlemmer fra 2009 til 2014, og fra 2014 til 2019 vil der være 751 medlemmer. Hvert medlemsland vælger sine repræsentanter ved direkte valg, der finder sted 5. år, som er det valg, der også lige er blevet afholdt her i Danmark, og mandatfordelingen for Danmarks valg så således ud, at Socialdemokraterne fik 3 mandater. De radikale fik 1 sammen med Konservativ, SF og Liberal Alliance. DF stod som de klare vinder med 4 mandater, og Venstre fik 2, og Folkebevægelsen mod EU fik 1. Europaparlamentet er medlovgiver sammen med rådet, når man benytter den almindelige lovgivningsproces i EU. Så har vi ministerrådet. Det er minister, som mødes i et råd. Det betyder ikke, at det er alle minister, som mødes på én gang. En minister har jo sådan hver deres område at repræsentere. For eksempel hvis nu at der er tale om miljø, vil Kirsten Brødsbøl, som er Danmarks miljøminister, være til stede. Så der er altså tale om forskellige rådsformationer, som der i alt er 10 af. Rådet er sammen med Europaparlamentet de lovgivende institutioner i EU og fungerer også som en slags senat. Men hvordan vedtages en lov så helt præcist? For at give et eksempel med udgangspunkt fra denne her figur, via en almindelig lovgivningsproces, hvor EU-parlamentet og ministerrådet har lige meget magt, så udsteder kommissionen for eksempel lovforslag X. Som udgangspunkt er det kun kommissionen, som kan udstede nye lovforslag, men de lytter dog også til hele EU, og i år 2012 fik borgerne i EU også mulighed for at blive hørt, hvis de indsamler 1 million europæiske underskrifter fra 7 lande. Så vil lovforslag X blive sendt til parlamentet, som repræsenterer borgerne, og ministerrådet, som repræsenterer mellemstaterne. Her vil de 2 institutioner så udarbejde et udkast af lovforslagene på baggrund af deres interesser. Når de så har et udkast, sætter de sig sammen og prøver at nå til enighed igennem kompromiser. Her kan der så ske 2 ting, at de enten ikke når til enighed. Det sker dog kun sjældent, at der ikke bliver indgået en aftale, og lovforslaget bliver kasseret. Men så oftest igennem kompromiser og forhandlinger, vil de nå til enighed, og lovforslag X vil så være lavt. Nu er alle EU's medlemslande underlagt den her nye lov, og hvis landet så ikke overholder det, vil kommissionen først træde ind og påpege, at de skal ændre noget.
Hvis de så ikke makker ret, vil EU-domstolen så komme ind i billedet. Det er endnu en af EU's 7 institutioner, men en helt anden snak.